pludselig gjorde kampen lige. City er jo måske lidt mere, den ligner nu ikke, de er tilbøjelige til at slappe af. Mamouche ned mod Ramsdale, og det er det, vi plejer at kalde en havelåd. Den bliver simpelthen af Ramsdale sparket tilbage ind på angriberen, og så sejler den sådan i kassen. 1-0 til Manchester City, bedst som vi sidder og taler til Gianni Reinders. Ned mod Malik Charles, Semenyo, og det er inden af det. Kieran Trippier, og så er det Mamouche, som bliver noteret for scoring nummer 2 i opgøret her. Det er Semenyo med til højre. Eller undskyld, det var Reinders, men det er Semenyo, og så er det Tijani Reinders, der kommer ind på opfølgningen, og det sejler fuldstændig hos gæsterne, som bliver... Elanga ind til venstre benet. Det er godt sparket nu. Vi er inde siden af